Hvad der skete, da mig og min søster tog for at købe min knald på armen, og så kørte vi rundt på en par timer, og så kom en rundkørsel og kørte rundt om den. Og så politiet, de kørte efter os. Jeg smed knalden ned over min søster, og så begyndte jeg bare at løbe. Politiet råbte til mig, du kommer ikke videre. Jeg kigger tilbage og ser, at min søster ligger under knalden og ruder med en politimand. Blev du tvunget? Nej. Hvad fik dig til at gøre det? Altså min søster spurgte mig sådan, vil du ikke med ud og købe den? Og så siger jeg sådan, nej, det gider jeg ikke. Og så siger hun så, hvad så hvis du får lov til at køre på den, og du får noget slik? Og så siger jeg sådan, ja okay, jeg tager med. Og så tog jeg så med. Tænkte du over konsekvensen? Altså, tænkte du over konsekvenserne? Nej, det gør jeg ikke. Blev dine forældre sure på dig? Ja, så jeg fik for det første stuerrest, da jeg måtte ikke en skid. Spørg, er du sikker? Er du sikker? Nej! Hvorfor reagerede du? Hvordan reagerede du, efter du fik din straf? Altså, jeg tænkte, at jeg skal fandme aldrig køre på knalder længere, for jeg var kun 15. Men jeg tænker meget over, at jeg heller ikke kan få mere arbejde i 5 år, fordi at jeg har fået en plet. Det er ikke så... Nej. Det er ikke så fedt, så jeg reagerede meget over det. Også fordi det var dyrt. Hvad betyder det at få en plet på sin straffeattest? Jamen altså, du kan ikke få arbejde i 5 år. Altså, efter den hændelse, fik du kun en plet, eller fik du også noget andet? Jeg fik en plet, og så fik jeg en stor bøde.